Nej, det var 19. Og vi skal have tiden til at gå helt i kaffe. Jeg spillede med Jan i, når det nu i onsdags. Nu er jeg færdig før det godt kaffe. Lad os spille? Ja. Ja, vi har en hjælp nok. Vi er jo ingenting. Det tror jeg, vi kan. Men det var da faktisk rigtig sjovt. Ja. Var det 124, du så til? Ja. Der var de 6. Ja. Nu har vi en træk. Nej. Skal jeg skrive? Ja. Nu er det så er det på den måde, der er det er om det her, men det er 6 stykker. Ja, det er 6. Hvad er det? Du har godt slidt. Ja, ja. God morgen. Vi er i gang med overraskelse ham. Ja, du fik selv noget på. Ja. Det er sjovt for mig. Der er sgu da bager. Og så sagde jeg, at der er. Hvor er det? Og så læg i lige til. Nej. Jeg har spillet 2 kampe. Jeg har vundet halvdelen. Så kan jeg være bager. Nej. Så lukker jeg på. Ja, det kan man være. Jeg har også spillet 2. Jeg har også vundet halvdelen. Ja, jo. Det var 8, det var 14, og så 4 til, det er 18. Nej, ja, nu kan jeg godt holde en pause. Det er det. Nu tænker jeg også. Det er meget sjovt, om for at få startet ordentligt. Ja, det kan vi godt bruge også. Det var faktisk sjovt at spille med Jan. Fordi det er ham der får de nyerne. Ja. Fordi han kan lige godt fortælle nogle ting sammen. Ja. Men hvor skal du prøve at gøre det? Ja. Men derfor det gør det. Det er det. Kan du holde helt med at spille golf? Nej. Det var ude i gården. Det var faktisk ikke i gården. Men det er helt det her. Ja. Hovedet er ikke noget. Nej, det er ikke mærke noget. Jeg har en sovet i sig med ham. Han gør det med jer. Men det er noget med jer. At det er ikke så alvorligt ved. At man bliver røget for det. Fordi det er noget med, at nerven løber rundt i cirka, i stedet for at løbe frem og tilbage. Ja. Det er hvad du kan få pacemaker med det. Ja. Han går sammen med 80 minutter i 10. Vi kan ikke prøve det. Vi har fået stød. Jeg har også fået stød. Det hjælper. Nej, det er ikke for sjov. Nej, det er altså bare ja. Så har jeg også gjort godt også, så du gør det. Ja, det er det. Jeg skal ikke gøre det. Det er ikke.
Dem kan du dem der. Det er samtidig nogen, man er glad for, og andre man ikke er. Ja. Du kan de lange baller. God. Jeg synes, det er sjovt. Så ligger der lige. Du er professionel, så vidste man, hvordan de skulle lægge næste gang. Men er du det? Så jeg skal i banden. Nu er jeg også nu, jeg ikke været i banden endnu. Nej. Så har jeg fået 3. 10. Ja. Hvad blev det der? 10. Nej, der er en helt sted der i Spanien. Vi har kontrollet. Rolig her, for at se. Det går helt stress. Hvad er det? Du fik 10. Det var truppen heroppe, men det er nu alle sådan særligt begavet. Så vil jeg sidde 2 hen. Så ved jeg, hvad der er. Hvad er det her populære færdighed, vi snakker så meget om? Det er sådan sammen, vi giver op på baggrund. Og jeg vil få lidt mere, der nærmere. Nogle bær. Ja. Det tror jeg, den bliver snart hver morgen. Hver morgen? Ja. Så tog den de første 378 år på Rosen. Det bliver jo heller hvis det hjælper. Det er måske godt, det er. Det skal jeg tage. Hvis jeg rammer det kan jeg sige lige om lidt. Hvis jeg rammer en rigtig, så klarer han nok. Ja, den kan lade på regning. 6. Men det er bare træls, hvor det er ud. Ja, det kommer noget til at tage sammen.
har haft så ondt i hendes fodled, siden vi begyndte at drikke det. Hun begyndte at drikke det der, de går ned. 6. Nå, det må jeg vist lige at tage mig sammen. Det er fint ved at huske, du har derovre. Jeg kommer ikke forbi igen i ugen. Jo, men det skulle også helst være alt det, vi koster på. Jeg kan også sige, at de langballer der, det er en special. Ja, det. Den de her, samtidig. Nej, du har ikke næsten nogen endnu. Nej. 8. Ja. Spis brød til. Jamen, hvad er det? 20. Mange ting, der skal vinde over dig. Ja. Nå. Ja, det ved jeg ikke, om det kan lade sig gøre. Jeg plejer ikke at... Goddag, Bent. 20. Jeg tror, det står 5 læs, han vinder 5. Aha. Altså. Ja, det er en veldig god periode, for det er rigtigt. Ja. 26. Jeg håber, han går til hende nu. Ja, han er 26. Nej. Ja, men det er jo på den måde. Kom. Nej, den kommer her. 26. Nej, det var faktisk en gang. Ja, det var fordi jeg var på den her, og jeg gik til dig. Så kom jeg ned under. Ja, det skal vi sgu være under det. Nu fører. Ja, men nu har jeg fået nogle 10 steder. Det er noget ordentligt skidt, de kører med derovre. Nej, det er jo ikke amatører, der spiller her. 7-2-8. Ja, det går hvor de nok bagud til at have det der løg. Det er klart, det er jo også, at du har hørt det. Ej, I godt møde i onsdags. Det var ham i Sørensen, ikke? Ja. Ja, hvor er det? Var du med i fredagsdag? Det er ikke en nyt by. Det er ikke. Det er typisk, at det er det, der styrer på. Jeg ved det. Alt nu. Og det er ikke ret langt fra. Så kører så den dag, vi spiller tidligt ud, så kører over fredagsdag derefter. Det er sådan en vigtig by. Nu vil jeg gerne give det så lidt, den faktisk kun lige vælge. Jeg ved ikke, om det giver så lidt. Og så vil det være. Ja, det får man for at beholde den lille. Nu skal jeg i banken nu. Jamen, skal du ikke have rundt 2 gange i tak, hvad du skal? Nej, men hvis vi er herinde omkring, der skal vi i banken hver anden gang. Nå, jo. Og jeg var ikke i banken her gang, så skal jeg i banken her. Det er nødvendigt meget. 6. Det var så 8 år, ikke? Jo. Ja, det er jo ikke snudt i år. Det er en anden igen. Det er fandme et delværk. Så prøver vi på en gang igen. Ja, prøv sådan en hopper. Det er sjovt. Jeg ved ikke, der kommer. 8.
var 6. Ja. Kom til. Det er dårligt at gensidige. Ja, 16. Du er godt nok hård. Hold da op. Nå, nu kommer det lidt godt til. Det ved jeg. Det ser godt ud, altså. Ja, det har jeg prøvet det der. Nej, det var det ikke. 4. Det var, jamen det her alligevel. Jeg fik en lille, vi skal krikke hele tiden. Hver gang vi skal. Hvad var vi jo på? Det ved jeg ikke. Jeg sagde det lige om lidt. Jeg har en kort på fornemmelse. Nej, jeg tror, det er fornemmelse. Som du gør. Det var jo mere, så frem tilbage 2 gange til at spille. 4.
Fire. Det er der ikke til, hvad skal jeg gøre? Det var være en skandale. Nå. Du har den største. Jeg ser ikke noget efter, at jeg kom første gang. Den fire.
og så lægger den ret igen. Det var ikke uheldigt. Jeg skal da have den. Nå, der kommer da godt nok kajle, men jeg er på 16. Nu ser jeg godt ind med her. Det gør jeg da. Det var andet. Ja, du er faktisk ret. Det var en og vi startede som lille og godt. Vi har jo lige stik på, og vi var med. Ja, det kan det. Det kan være, der var igen. Ja, det kan være, der er lidt der. Ja. Det er sådan noget. Ja, måske. Rolig, ja. De er fandme skønt. Hvad hylder du for? Det der med der, ikke? 6. Jeg spiser brød til. Det gør jeg også. Det skal jeg også gerne have lyst til det her. 12. Du kan da godt have en rummekage nu. 16. Ja, det prøver jeg gerne af.
16, så 12 til. 28. Kun 28. Det er jo næsten. Så begynder alene med igen. Ja, 30. Vi spiller lige. Hvor er kommet til? Vi råber lige snart til alle voksne. Skal du have den her? Ja, det kan jeg ikke. Snitten. Det prøver det frem. Jeg kan ikke spille det, så... Jeg skal ikke sige noget. Vi er snart færdige. Ja, han mangler bare et stykke bord en gang til. Det har vi slet ikke. Det har jeg lavet 2 hver gang. Jeg har sagt det mange gange. Jeg skal ikke se det. Jeg skal lige have snakket. Jeg spiller begge dele, så håber jeg på det der, fordi det kan blive ikke rigtigt. Nu vil jeg gerne give det for mig. Jamen, der er også røger. Ja. Jeg tror ikke, det er 60.
Jo, jo. Samme lokal. Okay. Ja. Okay. Kigger lige på lidt mere. Jo. Hurtigt. Jo. Det er bagud. Ja, det er ret meget. Det er flot. Ja. Der er noget lige lidt over. Nu er jeg kun lige op i nærheden af det, ikke? Det gjorde det. Det var bare lige spørgsmål, hvem der får den første gode serie. Ja. Det gør du. Det gik lige. Jamen, der var der ikke i. Jeg tog den røde. Ja, det okay. Det så jeg ikke. Og altså fik jeg ikke noget af det. Nej. Nej. Det var rødt. Han gør det. Det var rødt. Ja, den her. Ja, var der rød? 4. Nej. Nu rammer han ikke på siden der, så er det godt. Skal jeg sige, om det ikke var et mål? Jamen, det er jeg sikkert ikke. Der kan være en klappe, der gør det. Så er det skidt. Det var helt skidt. Det var helt skidt. Men det er det, ja. Ja, det kan jeg. Nå, så er jeg ude i det. Det er det. Nej. Jo. Der kom sgu hjem i livet her. Så skal vi ikke starte. Og du har trykket frem, så har du bare dem til gode. Nu ser vi, der er 2 forløb. Ej, det skulle lave hurtigt. Det var sgu derved. Det er da kommet af det. Hvor mange fik jeg der? Kun 4. Ikke, ikke. 2. Jeg skulle lave hurtigt. Vi lægger det. Vi har 2 i kroner. Ja. Det var sådan, ja. Ja, jeg kan da en streg. Så er det bare 2.
Ej, ja, det kan du ikke være bekendt, det siger. Vi godt måske noget med at være. Hvor kommer det? Det er det. Vi var der for mange streger her på sidst. Jeg vil godt have dem lidt bedre af dem. Men det kan du godt tænke. Jeg vil godt have dem lidt bedre, det kan jeg ikke. Det er okay. Men derfor har jeg godt haft en laver her nu med. Du har 230. Du ved godt, at vi kan gøre andet samtidig går. Ja, men han skal nok. Jeg kan hende måske gide. Det var det. Ja, ja.
var jeg ikke uheldig. Nej. Nu laver du lige det sidste. Så. 8. Ja, det er godt. Du kan lave lige det sidste. Jo, det vælger jeg. Det er altid, jeg kan. Hvad kan du sige? 10. Så nu mangler jeg lige så mange tilbage, og jeg mangler mere end hvad. Det er 20, nu skal der bare se, nu kører han så. Hvor mange anses du bare? Mange er på. 24. Jeg er på 24. Ja. Hvordan er der der? Ja, der. Det må jeg se på. Ja, ja. 24. Og så er der. Så mangler vi 6 begge to. Det er lidt af en pladsmæt nu. Det er mig, ja. Nej. Ja. Jeg ved ikke, hvor langt sidste weekend det kan være. 6, 8. Ja, de lægger der, de lægger lige til det. Skud det helst. Så er du... Så, jeg har udlæg. Jamen, du har nok. Du har over, du har 14. Ja, så er det uafgjort. Du kan jo ikke have. Nej. Vent, kan du lige holde ham? Nej, jeg har vundet, jeg har udlaget. Jeg skal bare lave 6. Lidt for sager. Tak. Jo. Kom væk, Frode. Karl, kom herover, så skal vi tage det nu. Nu skal vi tage det, Karl. Jeg bliver færdig. Jeg tager den over ude. Vi skal ikke det bare.
Ja.